Så er det blevet videotid igen, og den her video, den skal handle om at få sat sin arbejdsplads på den personlige profil med et link til en virksomhedsside her på Facebook. Hvis det lige ikke gav helt mening, så viser jeg nu, hvad det er, vi taler om. Mandag taler jeg Thomas Bigum, jeg er rådgiver i Facebook-håndtering, og jeg har en Facebook-side, hvor man kan stille spørgsmål, og Connie har stillet spørgsmålet, og det hun ønsker er at få det her link til at linke til den Facebook-side, som hun med sin virksomhed har. Det her er det, der hedder en community page, som bliver skabt, når Facebook ikke rigtig lige kan finde den rigtige side, når man angiver sit job. Og det er ikke så optimalt. Der ligger en ekstra fordel i at få angivet det rigtige her, fordi man sender trafik fra det, hvad skal man sige, den private sfære mod den professionelle sfære, hvor der jo nogle gange godt kan være lidt overlap. Personligt vil jeg helst have folk over mit professionelle univers så hurtigt som muligt, fordi det er derover, at jeg er mit professionelle jeg. Den side, som Connie har, har jeg kunne regne ud, ud fra navnet, har jeg fundet frem. Den ser sådan her ud, og det er ikke den, der linkes til, når man trykker her, som nævnt, en community page. Der er lidt vanskeligheder med at få det her til at virke, og jeg kan ikke forklare, hvorfor at det kan gå begge veje. Nu starter vi med den metode, som er den simpleste og som virker for mig. Så har jeg bagefter prøvet at lade som om, jeg er ansat hos Rigstad Effekten. Og det vil ikke lykkes. Men så er der en anden metode, som jeg vil tage bagefter. Nu tager vi først den mest simple, som for mig virker. Jeg har fjernet mine oplysninger om arbejdsgiver for at gå til sagen helt blank. Hvis I har noget angivet, så kan I fjerne den lige om lidt og starte forfra. Vi trykker Rediger profil, går over i menupunktet Uddannelse og arbejde. Hvis I har en arbejdsgiver stående nu, en kedelig community page, så kan I flytte den, fjerne den på et kryds i højre side, som jeg ikke kan illustrere her, fordi der ikke er nogen. Hvis jeg skriver her, begynder at skrive, så kan I se, så dukker der nogle forslag op, og det er jo rigtig dejligt, hvis ens Facebook-side dukker op, men det gør de. Jeg kan ikke sige noget klogt om, hvorfor nogen gør, og nogen gør ikke. Men det, jeg ved, virker. Skal I se. FB mellemrum streg mellemrum med ekspert Thomas Bigum. Nu har jeg lige gjort mig meget umage med at ramme den nøjagtige ordlyd af titlen på min Facebook-side. Og så siger Facebook, den kender vi ikke. Vil du tilføje den? Og så siger jeg ja tak. Og så er den dukket op. Og så er jeg selvstændig, foreslår den nu. Sådan. Og tilføjer job. Så viser jeg min profil. Og så kan I se, jeg har det rigtige link stående herop, i stedet for en community page. Det vil virke for nogen, det virker for mig, det kunne I se. Men jeg kunne ikke få det til at virke, da jeg prøvede at lade som om, jeg var ansat med en forbindelse til Connies Facebook-side, den som sidder her, Rigsted Effekten. Skal jeg prøve at illustrere nu? Jeg trykker Rediger profil igen, går i Uddannelse og arbejde, og så kan I se, hvordan det ser ud, hvis man skal flytte en, fjerne en arbejdsgiver, den sidder der, og jeg er sikker. Bum. Taster jeg Rigsted Effekten DK, trykker her, så kommer der en community page. Det irriterer mig. Og jeg har siddet og bokset lidt med at få det til at virke, og jeg har hentet nogle kilder på nettet, der kunne hjælpe mig. Og nu skal I se, hvordan man kommer udenom den. Den kræver et par skridt. Det første skridt er et, som jeg allerede havde overstået. Nu skal I se, nu trækker jeg mit vindue en lille smule ned. Jeg benytter den browser, der hedder Firefox. Og den har en mulighed for at kunne løse opgaven. Så hvis ikke du har Firefox, men det klassiske, det som de fleste har, den åbner jeg her oveni, Internet Explorer, så skal du lige forbi Google og skrive Firefox download. Er du her? Download Firefox til Windows ud fra den tanke, du sidder på en Windows maskine, og sidder du på en Mac maskine, så har du den nedenunder. Det henter du, pakker ud, installerer, sætter i gang. De trin vil jeg springe over her.
Jeg vil anbefale dig, hvis ikke du har særlig stor ivrighed efter at komme i gang med at bruge Firefox i stedet for Explorer, så går du i dit kontrolpanel og sletter Firefox igen under fjernprogrammer, så der ikke ligger noget tilbage fra den her opgave, som du ikke skulle bruge. Som nævnt, så har jeg Firefox installeret, så jeg kan gå videre til det næste skridt, som er at hente en toolbar. Kommer frem her. Det er en tilføjelse til Firefox, og det trin gennemgår jeg lige. Jeg havde den installeret, for jeg har jo lige siddet og testet, men nu så fjernede jeg den igen og vil vise jer, hvor simpelt det gøres. Den spørger om det ene og det andet, og jeg siger ja tak. Det er helt i orden. Så en toolbar her, det er sådan en, der lægger sig heroppe i toppen med nogle værktøjer, nogle link og nogle oversigter over nogle forskellige ting. Skal I se? Ja, jeg skal genstarte. Det gør jeg lige. Så kan I se den toolbar lige om et øjeblik. Den toner frem her. Den her linje her. Jeg håber ikke, at jeg tabte for mange her. Det er nogle simple trin. Det kan være, at man ikke lige er vant til at færdes på de her boldbaner, men jeg prøver lige kort at opsummere. Hent Firefox, pak det ud, installer. Den kører i den traditionelle rutine med næste, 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 accepter og udfør. Så installer den, og når den slutter, spørger den, vil du åbne Firefox nu? Siger du ja tak til, så er du i gang. Så installerer du den her toolbar, det har du lige set mig gøre. Det er også bare ja tak, næste, installer nu. Og så er det faktisk køreklar. Og til sidst anbefaler jeg dig, som nævnt allerede, at du bare går i kontrolpanelet på din computer og fjerner Firefox, og så har du ryddet op efter opgaven. Nu skal du se her. På Rigsted-effekten, der har vi en URL herop, som er en af de lange slags. Nu tager snakken lige en lille drejning her. Det er sådan, at man kan bede om en kortere URL. URL, det er simpelthen hjemmesideadressen. Så den for eksempel hed Rigsted-effekten. For at få sådan en adresse her, skal man gå på facebook.com/username, og det er bare username, U-S-E-R, name, N-A-M-E, og så kan man vælge sin specifikke URL, altså hjemmesideadresse. Men her har vi den, som Connie og Rigsted-effekten har, og der har vi allerede begavet, for det jeg egentlig skal bruge nu i næste step, det er de her 15 tal, som står her. Dem kopierer jeg lige. I fald man som mig har fået lavet en flot URL, se, det kommer til at se sådan her ud, så er der ikke 15 tal. Der ved jeg, at der er nogle af jer, der ser de her videoer, som allerede har benyttet lejligheden af at gå på facebook.com/username og få jer en flot hjemmesadresse efter skråstregen. I kan for at få fat i de 15 sider, 15 cifre, trykke rediger side, og så sidder de der. Vi ser, nu skifter min side. Den står lige og arbejder. De er der allerede nu. Når man er herinde, så står de 15 tal deroppe. De her 15 tal skal vi bruge. Dem, jeg har kopieret nu til udklipsholderen, er Connys. Og nu skal I se. Nu bliver det igen lidt teknisk, men hold tungen lige i munden. Rigsted. Effekten.dk, som er titlen på Connys side. Så trykker jeg tilføj, og så tilføjer jeg den her community page, som vi ikke ønsker. Og nu er det så, det kommer i spil, hvorfor jeg har hentet min toolbar, og hvorfor jeg sidder på Firefox. Det er fordi, der sidder en knap lige her, som hedder formular, og hvor jeg kan vælge vis formulardetaljer. Og det der skal I ikke lade skræmme af, det er det, den kan. Det ser ud som om, det er gået helt i stykker for os. Men det her, vi er nogle nørder, der godt kan lide at ligge og rode lidt rundt. Se herovre, der sidder 15 cifre. De her 15 cifre, det er faktisk nogle tilfældigt genererede, som blev lavet i forbindelse med, at jeg lige bad om at få min arbejdsplads sat til rigstedeffekten.dk som en community page. Men hvis nu vi tvinger et nyt tal ind her, nemlig de 15 cifre fra Connys side, ruller ned og lægger mærke til lige hernede, der sidder knappen nedenunder alt det her, som er kommet ovenpå. Efter vi benyttede vores toolbar, hvis jeg så trykker på det blå knap, der ligger bag i der. Så prøv at se, hvad der sker der.
Nu slukker jeg for den her. Så er jeg faktisk ansat hos Rigsted Effekten. Det var det, den her video gik ud på. Det klarede jeg på 10 minutter. Det var det hele. Indtil vi ses, så ha' det godt. Thank you.